I denne video vil jeg snakke om seismiske bølger, og om hvordan man igennem seismiske bølger har fundet frem til jordens indre struktur. Vi har igennem mange års undersøgelser fundet frem til, at jorden er opbygget sådan, at den både indeholder faste og flydende stoffer. Dette er noget, vi kan konkludere ved hjælp af S-bølger og P-bølger. På billedet her kan man se, at jordens indre er opdelt i 3 forskellige områder. Et orange, et gult og et hvidt. Det yderste orange område er et fast lag. Det gule er flydende her, og det hvide er endnu et fast lag. S-bølger og P-bølger er 2 forskellige typer af seismiske bølger. Seismiske bølger er bølger, som bevæger sig igennem jorden. I denne video vil jeg fokusere på de 2 typer, S-bølger og P-bølger, da det er ved hjælp af disse 2 typer bølger, man har fundet frem til jordens indre struktur. Jeg vil derfor starte kort med at forklare om de 2 typer bølger, hvor de findes og hvordan man kan genkende dem. Overordnet er P-bølger og S-bølger 2 typer bølger, som hører under noget kaldet body waves. Body waves er bølger, som kan rejse igennem jordens indre lag. Jeg vil starte med at forklare kort om P-bølger. P-bølger er figuren, som ses her. P-bølger er den første type af body waves. P-bølger, også kaldet primære bølger, er længdebølger. P-bølger har den højeste fart. Det er derfor, at disse typer bølger, der kommer først, er P-bølger og S-bølger. I P-bølger bevæger partiklerne i stoffet sig frem og tilbage i udbredelsesretningen, og denne type bølger kan rejse igennem både faste og flydende stoffer. En P-bølge ser sådan ud. Udover P-bølger findes der noget, der hedder S-bølger. S-bølger er figuren, som ses her. S-bølger er den anden type af body waves. S-bølger kaldes også for sekundærbølger, og denne type bølger er tværbølger. Da S-bølger er langsommere end P-bølger, ankommer S-bølger også senere end P-bølger. I S-bølger bevæger partiklerne i stoffet sig på tværs af udbredelsesretningen. Modsat af P-bølger kan S-bølger ikke rejse igennem flydende stoffer. Det er på denne måde, man har konkluderet, at den inderste del af jorden er flydende. S-bølger ser sådan ud. På dette billede ses der en skitse af jordens indre struktur, hvor der først er fast materiale, derefter flydende materiale og derefter fast materiale igen. De sorte streger, som ses her, er målinger af S-bølger. Som sagt kan S-bølger ikke rejse igennem flydende materiale, og dette ses tydeligt også her. Man kan se på billedet, at S-bølger ikke kan rejse igennem flydende stoffer, da de sorte streger her fortsætter igennem det faste lag uden at ramme det flydende lag, som er her, og fortsætter herned. Disse andre sorte streger er målinger af P-bølger. Dette kan vi se, da P-bølgerne kan rejse igennem både faste materialer her, flydende materialer og faste materialer igen, hvor de så fortsætter herned. Ud fra disse målinger kan man derfor konkludere, at jorden både indeholder faste og flydende stoffer.